Jeg er Hans Christian Lund. Jeg er kursusleder på kurset Kontrakter i kliniske afprøvninger her hos Atrium. Som kursusdeltager på det her kursus, der har du mulighed for at stille de spørgsmål, som du gerne vil, og komme med de problemstillinger, som du kæmper med i din hverdag. Og jeg og de andre undervisere, vi vil komme med konkrete forslag og konkrete løsninger på de problemer og de problemstillinger, du har, så du bliver hjulpet godt videre i din hverdag. Kliniske afprøvninger bliver mere og mere komplekse. Der kommer ny lovgivning til løbende, som man skal efterleve. Der kommer nye vejledninger, opdatering til vejledninger, industrikoder, og der er en masse formalier, man skal overholde, når man kører kliniske afprøvninger. Det afspejler sig også i kontrakterne og aftalerne, som bliver mere komplekse, længere og længere og mere eller mindre uforståelige, i hvert fald for det utrænede øje. Kurset er for dig, der for eksempel arbejder på et hospital eller et universitet som projektsygeplejerske. Du kan også arbejde for et CRO eller arbejde i en virksomhed, som sponsorerer kliniske afprøvninger, for eksempel som en clinical trial manager.